der. Så hopper brænden ud. Brættet hopper ud, når du står svømmet i. Det er jo ikke det, det skal. Det skal blive derinde, når man står svømmet i. Ja. Må hellere komme og hjælpe dig. Ditte Marie, hvad kan du godt lide ved at gå i SFO? Jeg kan godt lide, at så er der ingen timer. Det er det bedste ved det. Så det, du selv kan bestemme, hvad du vil lave? Og hvornår du vil lave det? Nemlig. Hvad kan du godt lide at lave? Der er ikke... Ja, jeg kan godt lide at være herovre på byggelagpladsen. Er der andre ting, du godt kan lide at lave? Ja, det der kuglespil, hvor man skal have en kugle igennem. Ja. Er der andre værksteder, hvor du er rigtig meget? Billedkunst. Hvad laver du i billedkunst? Ting jeg sagde. Nogle monstre, nogle papkasser, noget. Smutbøjlers adgangsskole. Det er forskelligt. Hvad kan du godt lide ved SFO? Filmer du? Ja. Okay. Jeg kan godt lide, at... det hyldede podcast, kom du ved. At snakke og god mad og bygge rigtig meget. Det er bare sjovt at gå rundt og bygge sammen med ens kammerater. Er der andre ting, du gør meget, som du godt kan lide ved SFO'en? I SFO'en? Hvad viskede William til dig? For eksempel, når redskaberne kommer ud i gymnastiksalen. Ja. Når vi tager alle redskaberne ud i gymnastiksalen, og man bare kan tonse rundt. Prøv lige at sige det igen. Hej Johannes, hvad kan du godt lide ved at gå i SFO? At man kan løbe rundt i skovene og alt muligt. Ja. Hvad kan du bedst lide ved at være? Gymnastiksalen og sådan alt muligt. Ja. Og lave noget inde i gymnastiksalen. Hvad kan du godt lide at lave inde i gymnastiksalen? Spille bold. Jeg spiller bold. Ja. Alt muligt. Og alt muligt. Synes du, der er mange ting, du kan? Ja. Det er godt. Der er lige hangmål til mig. Og her, Emilie. Du skal holde på. Jeg gerne hammer. Der bliver gjort rent. Ja. Det er noget for vildt ord. Jeg skal være med at ramme min kamera. Jeg har jo Johannes. Kasper Winkler. Johannes, hvad kan du godt lide ved SFO? Kan du godt? Oh. De skal da vist lige have et søm, de her. Nå, det er dem, vi skal lave terrasse af. Hvad kan du bedst lide ved at gå i SFO? Nå, skal I gå til i morgen dag, eller hvad? Vi har sjovt. Ja, men det er først i morgen, når... Man får altid dejlig mad. Må jeg gerne starte? Og så er det også godt at være her. Jeg tror ikke, at det er nærmest. Fedt. Hej Søren. Hej. Hvad kan du godt lide at lave i SFO? Eller vi starter Lego. Hvad så var vi ved Elvin? Og sandsynligvis Lego. Og hvad herude på byggelagpladsen har vi så nu på taget. Og søm i, og så ud, og alt det vi laver. Og så kan jeg også godt lide at lave nogle byggeprojekter, som der er meget gode at lave. Og det skal også bare være højt oppe i luften. Det skal bare være højt oppe i luften? Ja. Okay. Er der nogle værksteder, du godt kan lide at være på? Ja, sløjt. Ja. Og er der noget andet, vi laver, du godt kan lide? Det ved jeg ikke. Er du er vist meget glad for at tage svømmehallen, er du ikke det?
have. Og så kan jeg også godt lide at svømme. Ja. Hvor gammel er du, Elvin? Jeg tager dem nu. Ja, det er godt. Du er 8 år gammel, Ja. og du går i SFO? Ja. Hvor går du i SFO hen? Her på Bakkelandets Friskole. Kan du godt lide at gå i SFO? Ja. Hvad kan du godt lide ved at gå i SFO? Hvad? Hvad kan du godt lide ved at gå i SFO? Ikke noget. Ikke noget? Nej. Bare sjovt. Det er bare sjovt. Ja. Hvad synes du især er sjovt? Og lege med Lego sammen med Sané. Okay. Er der andre ting, der er sjovt? Nej. Jo, skovstativ. Okay. Og fodbold. Nå. Og måske stikbold. Ja. Alle du har ikke. Hvad med at lege i hulerne? Hvad med at lege i hulerne? Er det sjovt? Ja. Hvad kan du godt lide ved SFO? At vi bygger på byggelegepladsen, og vi får redskaberne ud en gang imellem og lege slåskamp på madrasserne. Det er jeg rigtig godt lide. Ja. Er der andre ting, du også laver i SFO? Ja, som at cykle, det jeg også godt lide. Og Hvor cykler vi hen? i skolegården. Ja. Så synes jeg også lige at løbe over på sporten og være inde i skoven. Ja. Og være inde i den store hule. Okay. En stor hule over i skoven? Ja. Ja. Katrine, hvad kan du godt lide ved at gå i SFO? Og spille rundbold. Ja? Og håndbold og fodbold. Og det her. Nu er det færdigt. Er der andet, du godt kan lide? Og lege med andre. Hvad leger I oppe i legerummet? Altså, mor og far børn nogle gange. Og der er vi 11 piger, der leger med fodbold. Ja. Klæder jeg nogle gange ud også? Har I noget udklædningstøj? Er der meget?